Velkommen til Nødlunden 74 i skønne Varde. En beliggenhed, der placerer midt i trygge og familievenlige rammer, hvor alt, hvad I har brug for, er lige ved hånden. Her venter jeg en 161 kvadratmeter stor villa, som fremtræder flot og indflytningsklar. Huset har et pænt og mystisk køkken i moderne design, som ligger i åben forbindelse med en dejlig spisestue. Videre herfra er der adgang til en indretningsvenlig dagligstue, hvor der er rig plads til et hyggeligt sofaområde. Etagen fortsætter med to soveværelser af rigtig god størrelse og suppleres med endnu to soveværelser og møbler bare på, der nemt kan udnyttes efter jeres behov og fantasi. Afslutningsvis får I et nyt husbadeværelse og et praktisk bryggers med vaskefaciliteter. Ydermere findes et skur til opbevaring og et godt værksted. Prikken over i'en er den dejlige have, der ikke kræver meget vedligeholdelse. Lindbergs ejendomshandel byder indenfor.